fisk, som jeg svømmede rundt med i et kæmpe akvarium nede i kælderen. Jeg tror, jeg drømte om dig. Da du var en lille baby, skreg du hele tiden. Når du skreg, var dit ansigt fortrukket, og din krop var stiv. Nogle gange blev jeg rasende på dig, fordi jeg ikke kunne hjælpe dig. Jeg blev ikke vred, fordi jeg ikke elskede dig, men fordi jeg var umægtig. Klokken var 2 om natten. Du havde skreget, og pludselig smilede du. Du var så smuk. Du kiggede direkte på mig. Det boblede i hele kroppen. Og jeg lå hele natten og tænkte på, hvordan dit ansigt ser ud, når du smiler. I de 3 første år af dit liv forsøgte jeg at få dig til at være ligesom andre børn. Når du ikke opførte dig normalt, tog jeg dig og gik væk. Så jeg blev fri for at sammenligne dig med andre. Jeg var bange for at høre sandheden. Og bange for ikke at høre sandheden. Vi fik at vide, at du var autist.
dengang du lå i min mave, drømte jeg hver nat om fisk. Jeg tror, jeg drømte om dig. Sammen med dig bliver verden uvirkelig og virkelig. På en og samme tid uendelig besværlig og meget let. Jeg tænkte, at hvis vi boede i en iglo på indlandsisen, ville du aldrig have nødt til at opdage, at du ikke var som andre mennesker. Så blev jeg sur. Ikke på dig, men på alle søde, dejlige børn, som var normale. Jeg ville ønske, at du var rask, ligesom dem. Når jeg så på dig, så græd jeg. Det var ikke dig. Ikke den du var, som jeg sørgede over. Jeg græd i virkeligheden over tabet af en forestilling om, hvordan livet kunne have været. I glimt. Alting med dig er kun i glimt. Du er så tæt på. Og dog så langt væk. Somme tider, når vi digter historier, føler jeg mig helt tæt på dig. Eller når du trykker din pande mod min, og vi ser hinanden i øjnene. Så er der ikke andre i verden. Bare os to. Men det er kun et glimt. Pludselig forsvinder du. Bliver fjern i blikket.
kære Sebastian. Jeg var heldig, at jeg fik dig. I mange år har jeg tænkt over, hvordan jeg skulle forstå dig og din verden. Du kom ind i mit liv og var et helt andet menneske, end jeg havde forestillet mig. I stedet for en helt almindelig dreng, fik jeg et lille alfebarn. Du er smuk og fjern.